hjertelig velkommen til Sportsjørn her på Smil TV Aarhus. Din værte i dag, Jakob Aakjær Bang. Og i dag vil jeg lægge ud med håndbold fra Danmark. Og vi går til håndbold. Officielt dansk landsholds spiller stopper i ikast. Ifølge TV2 Sportens oplysninger skifter den danske landsholdsfløj til sommer til en udenlandsk klub. Den VM-aktuelle landsholdsfløj spiller Emma Friis optræder i den danske håndboldliga på lån tid. TV2 Sporten erfarer mandag, at den 24-årige IK-spiller, som for nylig blev kåret til års kvindelige landsholdsspiller i sidste sæson, skifter til en udenlandsk klub efter denne sæson. Tirsdag bekræfter klubben, at Friis snart er fortid, og at udlandet er næste destination. Emma vil gerne teste sig af i udlandet, hvilket selvfølgelig er forståeligt. Men jeg er også ekstrem ked af det. Hun har været på vores ligahold siden hun var 16 år og har været igennem en flot udvikling både på og ude for banen, siger direktøren Daniel Granhøj. Bryder kontakten før tiden. Emma Friis har officielt kontrakt med IKAST håndbold til sommeren 2025. Men aftalen indeholder ifølge TV2 Sporten oplysninger en klausul, der har givet hende mulighed for at forlade det midtjyske til sommer. Min tid i IKAST har været meget unik. Jeg er meget privilegeret og taknemmelig over alle de oplevelser og mennesker, som jeg har mødt. Det har dog aldrig været en hemmelighed, at jeg også har synes at spille i udlandet vil være interessant, siger Emma Friis og tilføjer. Jeg føler mig nu godt rustet og klar menneskeligt til at tage det spring, men jeg håber selvfølgelig på, at det blot bliver et på gensyn til IKAST håndbold og ikke et farvel for altid, siger Emma Friis. Emma Friis har spillet 42 af kampe for Danmark, siden hun fik debut i september 2018. Det kommende VM i december på hjemmebane i Herning blev IKAST-fløjen tredje slutrunde i træk med det danske kvindelandshold, håndboldkvinderne. Tirsdag aften skal Emma Friis og
I kan spille topkamp mod Team Esbjerg i Kvindeligaen. Den kamp kan du se på TV2 Sporten og på Viaplay med optakt fra klokken 19:30. Det skriver TV2 Sporten. Og det var, hvad jeg har på tapetet. Jeg vil sende, håndboldbolden videre til Simon Pusin og Kasper Poulsen. Og jeg håber, I nød det, jeg læste op. Vi ses næste onsdag. Hej. Hej, Simon fra Smi TV her. Jeg skal snakke om fodbold. Det er AGF mod Brøndby, der spillede i dag. Og jeg stiller lige kameraet her, så I kan se mig. Så spillede de i dag mod Brøndby, mit yndlingshold, AGF. Og det var en spændende kamp med, at de næsten var ved at tabe. Hvad hedder det kameraet? De er næsten var ved at tabe, de var næsten ved at tabe, men i sidste minut, der scorer AGF direkte, og de havde en chance. Og Tobias Bæk, eller hvad han hedder, han scorer direkte, så det var en mega fed kamp. Så det var en lille update her fra Smil TV, så... I må have det godt. Brøndby spillede 1-1 mod AGF, og de skal spille mod FCK på udebane næste gang. Og så spillede Real Madrid 0-0 mod Rayo Vallecano. Og så næste gang er det Champions League, og der skal de spille mod Braga. Og så næste gang igen mod Valencia i Liga.